I sommer, da jeg fik den her opsigelse fra Charlotte, som skulle videre her fra Arsene i vagten, der var jeg sådan lidt i en grå zone om, hvor skulle jeg nu hen? Og hvilke behov havde vi her internt i firmaet? Hvilke behov havde jeg? Så det blev til Sara, som er startet her, og som jeg har begyndt at arbejde sammen med nu, som er blevet administrativ assistent her sådan for hele snevagten, og som har fået en masse ansvarsområder, primært som altså min højre hånd. Jeg er jo ansat til at være sådan administrativ assistent, det vil sige, at jeg laver rigtig mange ting. Jeg griber en masse bolde. Det kan både være at organisere nogle møder, lave nogle dagsordner, være ind over noget strategiarbejde, og sørge for, at du ved, det hele spiller i dagligdagen. Både personligt, men også i min sådan, work-life. Det er noget, jeg gør konstant, det her med at planlægge, hvordan ting skal udformes. Jamen, nu herefter, at Sara har været her et par uger, så fandt jeg ud af, ligesom så mange andre ting i livet som sidste. Det skulle jeg have gjort for lang tid siden. Vi i hvert fald, jeg kommer til den konklusion, at det her det er værdiskabende, både over for kunder og for de medarbejdere, der er her i firmaet, hvor jeg gerne vil løfte noget mere værdi og gøre alle glade og tilfredse, og for simpelthen være dygtigere i alle mine opgaver. Så ikke nok med det følelse rigtigt i min mave, så er det også helt klart to streger under noget, vi skal gøre for lang tid. Det er en kæmpe gevinst, vi har fået os her. Måske en inspiration til dig derude, det er ikke altid, man behøver at have det helt slut facit for de opgaver, man sætter i gang. Men det her med at kunne ende ud i, at alting peger i den rigtige retning. Det lykkedes for mig igen.